Og her. Ja, sådan noget der. Dette indslag er sponsoreret af Ready to Clean. Nej, du fortsætter bare, Simone. Du fortsætter bare. Du er kommet ind omkring holdet igen. Var med på bænken over i Lyngby. Hvordan føles det at være med omkring det hele igen? Jamen det er selvfølgelig, det er jo klart, det er noget, man stiler efter, og jeg prøver jo bare at gøre mit hverdag for Michael skal vælge mig. En ting er så, at jeg ikke kom ind, det er jo selvfølgelig også sur og skuffet over, men så er det jo godt, at man har de andre dage til at bevise, at det skal være løgn. Men det her med at have arbejdet sig tilbage igen, du har været lidt skadet og været lidt uheldig, men prøv lige at fortælle om den her opstart, hvordan den har været for dig. Jeg synes egentlig, den startede rigtig godt, i og med, at min fod reagerede virkelig godt på det, der kom. Så fik jeg sådan lidt følge med noget lår og så videre, hvor det var sådan lidt turbulent. Det var sådan lidt, så var man lidt med, så skulle man lige holde en uge eller to ude. Men det sidste stykke tid har gået rigtig godt, synes jeg. Jeg føler mig fit, og kroppen kan holde til det. Så alt i alt en positiv opstart, hvis jeg selv skal sige det. Og du får vist dig lidt frem i reserveligaen, hvor du også får scoret nogle mål. Hvad betyder det egentlig at levere der? Jamen, det betyder meget. Det er jo klart, at man jo godt kan med ungdomsspiller stadigvæk, og så skal man jo først og fremmest vise sig på sin gældende overgang, som jo er 19, og så hvis man får tid på reserveholdet, så er det jo også et step på vejen til førsteholdsfodbold, og hvis man kan præstere der, så er det jo også bare godt, for det viser jo også foran de andre, at man er klar til senior. Lige nu er det jo en svær position at være anden angriber for vores hold, fordi Ronny han får så mange minutter, som han gør. Hvordan ser du egentlig konkurrencesituationen? Den ser jeg som god. Jeg synes, Ronny han har gjort det godt, og det jeg godt kan lide ved, det er også, selvom vi træner, så er han også god til at komme og snakke lidt med mig og sige nogle ting, hvis jeg gør det godt, og hvis jeg gør det mindre godt. Så egentlig en god sparringspartner, men også en, jeg selvfølgelig skal konkurrere med, det er klart. Og nu vender der selvfølgelig, ligesom forholdet, også en masse spændende kampe her. Forventer du at få noget spilletid? Ja, selvfølgelig. Det ville være uambitiøst at sige andet, så jeg stiler efter at spille så meget som muligt, og så må vi se, hvad der rækker til.